Mads. Jeg tror sgu ikke nok lige ikke, jeg skal op med Mario lige nu. Hvorfor? Er du deroppe? Ja. Okay, jeg kommer op. Ej! Prøv lige at dø! Hvad har du gået ved det? Jeg beder jøden der røg Hvad har der. du gået ved det, jøden? Spasser. Nå, du fuck, du er heldig! Hvad fanden er det der? Prøv lige at hack din nar. Dårlig, du hacker, Mads. Fix det der. Jeg bliver bare ved med at tale om Jamen, jeg ved med at snakke om den der fucking chat. Ikke en skid kommer det bare lige. Jeg tror nok lige, at den der er skrevet. Hallo, ham der kaptajn Røvskæg. Slap nu af, mand. Jeg har ikke gjort en skid. Ja, det var ærgerligt nok, jeg fik lige taget screenshot. Hallo, slap nu af. Når du svarer på den, kan du gå ind på sådan en. Prøv lige at tage det. Jeg skulle da pisse ligeglad, om jeg bliver bandet, mand. Lad os lukke dig af røven. Nej, jeg bliver bandet på professionel, hvad hedder League Surf server. Den er pisse upopulær, den her pisse. Yeah. Hallo, mand. Prøv lige at fikse jeres fucking jailcam. Flue på væggen. Fucking Over mig. Mario. Fandme klamt. Nej, du skal lige vide, Lukas han er klædt ud som en terrorist. Dø, Mads. Hold da. Var det Mario kill? Nej, det var mig oppe med Mario Tårn. Det var mig oppe med Mario Tårn. Nej. Jeg flyver bare rundt som sådan en anden tart, og så